Den er gang. Den anden, den kan ikke holde til det. På den anden? Det må man få den helt Højre eller venstre? Ja, højre. Den er ikke Gør den. Ja, fordi du er ikke vant til at bruge den, så er det meget. Er det skidt? Nej, det gør mere ondt, men... Gør det mere ondt? Højre arm! Højre arm! Højre arm! Fuck! Fuck! Too late, my friend! Prøv på ballerne. For fanden i helvede. He's being executed. Kan man godt prøve igen? Det gør mere ondt, den der. Prøv lige at tage og det skal han bruge hver morgen. Shit! Skriv han. Jeg prøver. Shit! Michael, du flytter lidt i dit hoved. Michael. Prøv. Hvad så? Er du klar? Jeg bliver nødt til at have sådan lidt derhjemme der. Ja, for hånden i den der. Michael. Ja. Så skal vi lige